Jeg synes, de blev væk, dem der skulle optræde. Ja. Men det var sjovt. Eller så de har måske gjort sig usynlige. Bygger man på! Kom på! Bygger man på. Han skal bygge. Og det er nu. Han skal bygge en klovneshow, som du skyder. Har du kommet? Nej! Nej! Det er ikke mig, Bob! Nej, nej! Nu er badmintonbolden på min side! Hvad